Jeg håber, jeg har Guds ord på hjertet, fordi jeg kan ikke noget med mig selv, men i ham formår vi alt. Og faktisk så har jeg tænkt mig, at vi skal tale om, eller jeg vil tale lidt om, for det er også at have et målrettet liv er også, det her med at proklamere Guds ord. Og jeg har faktisk lyst til at dele, fordi jeg fik det så stærkt på hjertet i går, at jeg skulle dele lidt med det her med, når vi proklamerer, når vi siger ting, når vi udtaler ting. Fordi det er også en vigtig ting, at det, når vi skal gå målet, så er det også vigtigt, at vi ved, hvem vi er i Kristus, og hvad vi taler over os selv. Så jeg vil starte faktisk med at dele en drøm, som jeg har hørt af fra en prædikant i går, en der hedder Graham Cook, som taler meget om det her med sindens fornyelse, og det her med at tale ting ud. Og han fortalte en drøm om, at først så drømte han, at han var i en drøm, og den her drøm, den var, at der var sådan en rigtig sort bil, og hele drømmen var sort-hvid. Og han satte sig ind i den her bil, han skulle sætte sig ind i den her bil, og der sad en mand ved siden af, sådan med sort tøj og sådan rigtig sort hat, og du ved, sådan rigtig ligesom når man ser de der amerikanske film der. Og de begyndte så at køre, og så lige pludselig så siger ham her mand, rul vinduet ned, og så trykker han på en knap, og så ruller vinduerne ned. Og så det der sker, det er så ham her mand, han begynder bare at tale ud til folk, som er der. Grimme ting, dårlige ting. Han forbander folk, han siger, at de har ikke gjort sådan, de har gjort sådan og sådan, og derfor skal de gøre sådan og sådan. Og altså virkelig taler onde ting ud. Og ham her, han vågner så op igen og tænker, hvad er nu det her for en drøm? Det var ikke lige det, jeg havde ønsket, jeg skulle drømme. Så han sagde til Gud, nu, jeg gider næsten ikke sove mere, for jeg gider ikke drømme sådan noget igen. Så han sagde, jamen så vil jeg bare drikke en masse kaffe, så jeg ikke falder i søvn igen. Og så sagde Gud til ham, jamen det kan du bare gøre, for jeg får dig til at falde i søvn. Så det der sker ikke, så falder han i søvn igen, og så får han en drøm. Og lige pludselig så er den her bil lidt mere sådan grå i det. Den bliver lidt mere sådan, der kommer lidt mere sådan hvide farve i, og lidt mere sådan ting. Og de kører igen her i den her by, og der sker det samme igen. Han ruller ned for vinduet, og han begynder at tale de her ord ud, og forbander og alle de her ting. Og han vågner op og tænker, hvad er Gud altså? Hvad er det her for noget? Og han tænker bare, jamen, nu gider han snart ikke mere. Fordi det som var meningen, at han havde bedt Gud om, det var, at den by, som han kommer fra, den ville han ville gerne se mennesker blive frelst og sådan nogle ting. Men han forstod ikke, hvorfor at der skete de her ting. Og så falder han, så sidste drøm her, han får, det er så, at lige pludselig så er bilen helt fuldstændig rød. Og der er lige pludselig kommet farver på. Og han sætter sig ind i bilen og sætter sig ved siden af ham her manden igen. Og ham her manden, han har sådan rigtig flot tøj på, og virkelig med farver og ting og sager. Og så kører de så her i byen igen. Og så siger han så igen, ham her manden, rul vinduet ned. Og så ruller han vinduet ned. Og så begynder ham her manden bare at velsigne. Så den første mand, han ser sådan noget, så siger han bare, du er en kriger i Guds rige. Og begynder bare at velsigne. Og når han gør det, så ser han, hvordan de her mennesker, de lige pludselig bliver dannet om til farver. Altså de her mennesker, de drejer rundt sådan, og så bliver det lige pludselig til farver. Fordi at det her med, at Guds ord bliver talt over dem, der bliver talt det, som er mening, altså det, som er vores identitet, det, som er vores proklamation, at vi er Guds krigere, vi er skabt i ham, vi er fantastiske, vi er vidunderlige, vi er elsket af ham, vi er dyrebare i hans øjne, og alle de her ting. Og det er det, som jeg tænker, at jeg vil fortælle lidt ud fra, fordi at proklamationer er utrolig vigtigt. Og proklamere, hvad Guds ord siger om en. Og så har jeg skrevet, jamen, hvorfor er det vigtigt at proklamere ting ud? Jamen, blandt andet så læser vi kan slå op i Romerne 12:2. Hvis vi slår op i Romerne 12:2. Så står der her. Og tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle ved, at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje. Det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Så en af de ting, der sker, når det er, at vi proklamerer Guds ord ud, det er, at vi forvandler vores sind. Og det er vigtigt, at vi forvandler vores sind. Det er vigtigt, hvad vi tænker. Det er vigtigt, hvad vi fylder os med.
Fordi så ved vi i den situation, når vi står i en situation, hvor der måske kommer nogle forkerte ting, jamen så ved vi, okay, det er ikke det Guds ord siger, så det er ikke sandt det her. Så det kan vi bare sige nej til. Vi siger nej til løgnene og siger ja til det sande, som er det, som Jesus har gjort i os. En ting mere, som det også gør, det er, at når man proklamerer Guds ord, så kommer der også, altså troen kommer også af det, der høres, og det er jo Romerne 10, vers 7. At troen kommer af det, der høres, og troen kommer i kraft af Kristi ord. Så det vil sige, at når jeg proklamerer Guds ord ud, så skaber det tro i mit indre. Så skaber det tro i mig. Og det gør, at jeg bliver forvandlet mere og mere til at ligne Kristus. Til at ligne ham og få den identitet, som jeg er kaldet til at have. For jeg er kaldet til at have en identitet i ham, og ikke en identitet i, hvem jeg er og hvem jeg var førhen. Men en identitet i, hvem han er. Og det synes jeg bare, det er så fantastisk. Og når man proklamerer Guds ord, så ved man også, at det kommer til at virke, fordi at der står i Esajas 55, vers 11, det kan vi også lige slå op. I Esajas 55, vers 11, så står der sådan her. Sådan er mit ord, som udgår af min mund. Det vender ikke virkningsløst tilbage til mig, men det gør min vilje og udfører mit ærne. Så det vil sige, at når vi udtaler Guds ord, så virker det ikke, så er det ikke virkningsløst, så virker det faktisk. Og det kommer aldrig tomt tilbage. Guds ord står fast, og det gør det, som det nævner. Det laver ikke om på noget, men det forvandler os, og det gør, at vi begynder at se os som den, vi er. Så vil jeg også gå ind og snakke lidt om det her med at Guds ord er den øverste autoritet. Og det er jo derfor også, at det er godt at proklamere det over sig selv, fordi det er nemlig hans ord, som er det sande. Og vi kan tage for eksempel salmerne 119, vers 89 til 92. Salme 119. Undskyld det. 119 og så vers 89 til 92. Det er rigtigt. Der er nogen, der er vågen her. Okay. Okay. I evighed, Herre, står dit ord fast i himlen. Din trofasthed var i slægt efter slægt. Du grundfæstede jorden, så den stod fast. Dine bud består endnu i dag, for alle ting må tjene dig. Havde din lov ikke været min opmuntring, var jeg gået til grunde i min elendighed. Wow, der ser man her, at Guds ord gør også, at vi får opmuntring. Og hvis vi ikke havde Guds ord, så ville vi gå fortabt eller så ville vi gå tilbage til vores elendighed. Men Guds ord står fast. Så når vi proklamerer ting ud, så er det noget, som står fast, og det står fast i himlen. Og der er intet, der kan rokke ved det. Der er intet, der kan rokke ved det ord, som Gud taler. Og som vi taler ud af vores mund, hvis det er Guds ord. Så er der intet, der kan lave om på det. Så er det sådan, det er, at det står fast. Og det er det samme med Hebræerbrevet 13 og vers 8, hvor der står det her med, at Jesus han er den samme i går og i dag og til evig tid. Så han er den samme, og det som vi taler ud af, det er, altså han er den samme i det. Og det synes jeg bare er så fantastisk, og det også bare viser os, at vi har brug for at tale Guds ord ud. Hvis vi ser på os selv som, jamen jeg duer ikke til noget, eller jeg har det sådan og sådan, så er det godt at så tale det ud, som Gud han siger. Og det gør man blandt andet ved, at du kan proklamere Guds ord ud. Du kan lave en proklamation, som mig og Rona, vi har lavet til mig for eksempel. Jeg har lavet en proklamation, hvor det er, at jeg proklamerer det ud, som jeg ønsker, eller som jeg vil gå imod. Som jeg vil gå imod.
Jeg er der måske ikke nu, men det er den vej, som jeg går, og det er den vej, som jeg tænker og vil tænke. Fordi det er det, som er sandhed, det er, at vi er ikke længere det gamle liv. Vi er et nyt liv, vi er en ny skabning. Det gamle er forbi, og noget nyt er blevet til. Men den her knold heroppe, den skal bare forvandles. Fordi det er den her op, som er vores, hvad kan man sige, den værste fjende. Det er sådan set den her op, vil jeg sige. Altså det er deroppe, alle tankerne kommer, og det er det eneste sted, hvor Satan egentlig kommer ind og gør nogle ting. Det er heroppe i den her. Og hvis han kan få lov til at lyve for os, jamen så er det, som det bliver. Og der må jeg da sige, jamen jeg har været der, hvor jeg har rigtig svært ved at skille det væk fra mig selv. Men jeg begynder at se, okay, jamen Gud, jeg bliver nødt til bare at forkynde dit ord, og begynde at tale dit ord ud. Hvad er sandheden i det her? Fordi Gud, han er sandheden. Og han har sandheden. Og de løgne, som kommer, dem skal vi ikke lytte til. Vi skal ikke lade det blive til noget, men vi skal skabe sandheden i vores indre. Og derfor, der tænker jeg, at jeg faktisk vil gå igennem det her igen med i ham. Fordi så kan vi læse sammen, hvad der står, at vi har i ham. Og så kan vi proklamere det ud sammen. Skal vi prøve at gøre det? Så hvis vi slår op i Efeserbrevet, kapitel 1. Ephesians. Yep. Og jeg vil faktisk tage det ligesom sidst, da jeg tager nogle stykker, og så ser vi på, hvad har vi fået ud af det her ord. Så, vi kan starte med at læse, der står: Lov være Gud, vor Herre, Jesus Kristi Fader, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. Bare det lille stykke her. Altså Gud, han har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. Og hvor meget er det? Hvor meget er alt? Hvor meget er det? Det er jo det hele. Så hvor meget mangler vi? Ingenting. Så står der så videre: For før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. Okay. Hvor meget uden fejl står vi foran Gud? Det gør vi med det hele. Vi står helt ren og uden fejl foran Gud. Er det ikke fantastisk? Er det ikke fantastisk at vide, at når vi tilbeder, så kan vi gå ind foran Gud uden fejl? Vi er fuldstændig hellige og rene, fordi vi er i ham. Ikke fordi vi er i os selv, men fordi når vi er i ham, så er vi hellige og rene og uden fejl. Halleluja. Ej, det gør mig så glad, det her. Halleluja. Nå, i sin gode vilje forudbestemte han os til barnekår hos sig ved Jesus Kristus, til lov og pris for hans nådes herlighed, som han har skænket os i sin elskede søn. At vi er Guds børn. Vi er Guds børn, fordi at vi er i Kristus. Så er vi hans børn. Og det kan vi proklamere ud. Vi kan proklamere ud: Jeg er Guds barn. Skal vi gøre det? Jeg er Guds barn. Halleluja. Og det er vi. Vi er Guds barn. Og hvorfor er vi det? Jo, for det står fast i himlen. Det står fast i himlen. Der er intet, der kan sige til dig, at du ikke er Guds barn. Du er Guds barn. Så simpelt er det simpelthen. Okay, lad os tage fra vers 7 og så til 11 nu. I ham har vi forløsningen ved hans blod, tilgivelse for vores synder, ved Guds rige nåde. Den gav han os i rigt mål med al visdom og indsigt. Okay, hvor meget visdom og indsigt har vi egentlig? Vi har alt visdom og indsigt. Halleluja. Hvor meget mangler vi så? Ingenting. Halleluja. Så vi er faktisk fyldt med visdom og indsigt. Det er nice. Ved at lade os kende sin viljes hemmelighed ud fra den gode beslutning, han selv forud havde fattet, om den frelsesplan for tidernes fylde at sammenfatte alt i Kristus, både det himmelske og det jordiske. Så vi har alt i ham, både det himmelske og det jordiske. Så vi mangler faktisk ingenting. Vi er faktisk fuldstændig hele. Vi har alt, hvad vi overhovedet har brug for. Halleluja.
Det er simpelthen, det er jo sandhed. Og det er som sagt ikke noget, der kan rokkes ved, for det er Guds ord, og det står fast. Okay, vi læser videre. I ham har vi også fordel i arven, vi som var forudbestemt dertil ved Guds beslutning, for han gennemfører alt efter sin viljes forsæt, så at vi kan blive til lov og pris for hans herlighed, vi som allerede forud har sat vort håb til Kristus. I ham blev også I, da I hørte sandhedens ord om evangeliet om jeres frelse. I ham blev også I, da I kom til tro, besejlet med forjættelsens hellige ånd, som er pantet på vor evige arv, indtil forløsningen kommer for hans ejendomsfolk, til lov og pris for hans herlighed. Halleluja, vi er besejlet med Helligånden, og det er en pant på det evige liv. Så når vi har Helligånden, jamen så er det også en pant på, at vi har det evige liv. Og det er vi blevet besejlet med. Vi er blevet besejlet med den her pant og med Helligånden. Og det er så vidunderligt, at vi kan tage de her ord, og så kan vi proklamere dem ud, og så kan vi gøre dem til vores. Så du kan faktisk gøre sådan, at du læser det, for eksempel, et eksempel kan være, lov være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i Kristus har velsignet mig med al himlens åndelige velsignelse. Fordi så sætter du din personlige jeg ind der, at det er, han har velsignet mig med det. Det er ikke kun de andre, men han har faktisk velsignet mig med det også. Og mange gange så har man den her holdning, jeg ved ikke om I kender det, at mange gange så tænker man, Ronald han er så god og sådan noget, så derfor er det kun ham, som får det. Eller nogen andre, men det er aldrig mig, som får det. Det er aldrig mig, som får det, som Gud egentlig har sagt. Men det er jo det. Guds ord er jo for alle. Og det vil sige, at hvis jeg så kan jeg sætte min egen personlighed ind i det her, og sige, at han har skænket mig hele den himmelske åndelige velsignelse. Og det er det, som jeg ligesom, som jeg tænker på, det her med, hvor vigtigt det egentlig er, hvad det er, vi udtaler, og hvad vi siger, og hvad vi proklamerer ud. Og også hvad vi proklamerer over for hinanden. Ligesom i den her drøm, som han havde, at i stedet for at tale negativt til hinanden, så velsigner han og sige, yes, du er en Guds kriger, du er fyldt med Guds kraft, og du har Guds ånd i dig. Den kraft, som oprejste Jesus fra de døde, den bor i dig. Du er fantastisk, du er vidunderlig, du er Guds barn. Fordi så bliver man, så bliver man opmuntret. Og så ser man, det er jo faktisk den identitet, jeg har. Fordi jeg er i Kristus. Det er min identitet i Kristus. Det er, jeg er de her ting. Men hvis jeg hele tiden går rundt og siger, men du har også gjort sådan og sådan, og skulle du nu ikke lige omvende dig? Skulle du nu ikke lige gå ind og så gøre sådan og sådan og sådan? Jamen så bliver du som Jobs venner. Og hvad var der med Jobs venner? Det var nogle værre, var det. Nogle værre bavianer. Men det som vi må, det er, at vi må velsigne hinanden. Tale Guds ord over hinanden. Både proklamere det ud her nu, men også proklamere det ud over hinanden. Fordi at Gud han elsker os, og Gud han elsker at fortælle os, hvem vi er. Og det gør han blandt andet igennem hinanden. Og selvfølgelig kan du også ligge og være sammen med Gud og bede til Gud, og han kan fortælle dig det igennem bøn. Men hvor vildt er det ikke også, at vi som brødre og søstre kan gå rundt og bare velsigne hinanden og sige, hey, du er så fantastisk, du er så vidunderlig. Og skal vi ikke sige det til hinanden? Sig til hinanden, du er så fantastisk. Amen. Amen. I er så fantastiske. Halleluja. Vidunderligt. Yes. Og Ivan, du er en god kameramand. Så man kan sige, at man kan ikke mærke også, at når man gør det her, så bliver man helt glad. Så tænker man, det er dejligt at få at vide, jeg er så fantastisk. Og det er sådan, Gud han ser på os. Gud ser på os sådan, du er så fantastisk, jeg elsker dig, mit barn. Jeg bare har lyst til at kramme dig hele tiden. Og det er jo sådan, Gud han ser på os. Og det er det, som proklamationer gør, det er, at vi ser, hvilken identitet vi har i Kristus. Hvem vi er i Kristus, og hvad vi har i Kristus. Og det var også det, som han sagde,
ham her, Graham Cook, han sagde, jamen i himlen, der er der jo kun gode ord. I himlen, der er der jo kun opmuntring. Men hvorfor ikke tage det ned til jorden? Og så sige, okay, vi tager himmel på jord, som den kendte prædikant i USA for Reading, Bill Johnson, han siger, det her med, eller han har skrevet en bog, der hedder When Heaven Invites the Earth, eller andet. Når himlen indtager jorden, det er nok bedre at sige det for dansk, så det ikke bliver helt blubber. Så det her med at få himlen ned på jorden. Altså hvorfor vente til at komme til himlen nu, når man kan få det ned på jorden? Når Guds rige er kommet nær. Altså, det er jo ikke så svært. Så det var det, som jeg tænkte, som jeg har på mit hjerte. Men egentlig så har jeg også faktisk tænkt, fordi at det kunne være sjovt at så prøve, at vi snakkede om faktisk nogle gruppespørgsmål. 2 gruppespørgsmål faktisk. Så om vi kan samtale med hinanden i grupper. Og så ligesom, et af spørgsmålene er, proklamerer du Guds ord? Og så har jeg skrevet, hvis ja, hvad oplever du ved det? Altså, hvad er dine erfaringer med at proklamere Guds ord? Hvad oplever du, når du proklamerer Guds ord? Så ligesom for at kunne opmuntre hinanden til, hey, come on, lad os begynde at proklamere Guds ord. Lad os begynde at tale det ud. Og så har jeg et spørgsmål. Hvordan praktiserer du at proklamere Guds ord? Altså, hvilken måder gør du det på? Har du en bekendelse? Gør du det ud for Guds ord, når du beder? Eller hvad gør du? Altså bare sådan for at give hinanden også opmuntring og råd til, jamen, hvordan proklamerer vi Guds ord? Så skal vi ikke gøre det? Det synes jeg kunne være cool. Og så kunne vi også, som vi plejer at gøre, komme herop og så dele det, som at man ligesom har talt om. Det synes jeg er cool. Ja. Oj. Skal vi snakke sammen, Paul? Altså proklamere, altså tale ud. Tale ud Guds ord. Taler du ud Guds ord over dig selv? Altså sådan, bekender du, Jesus er min herre, han er min frelser. Altså sådan, ja, født på ny, Guds barn.